Hej alle sammen og velkommen til den her video. Tænk en gang i dag, ikke også? Så først da jeg havde 17 subscribers på min kanal, så på et tidspunkt, så var der 18 subscribers. Så min dejlede med, at der var 19 subscribers, og nu har jeg 20 subscribers på min kanal. Det er sgu det højeste antal, jeg har fået. 5 mere end det der. 15. Jeg tror også, jeg er sgu bange for, at jeg begynder at få flere end det. Ja. Nej. Men jeg vil i hvert fald sige tusind tak for de der subscribers. Og jeg hører her. Nogle gange skal jeg godt blive lidt bange for, at jeg måske mister følgerne. Så derfor så har jeg gjort det, at jeg simpelthen prøver på at abonnere på dem, der abonnerer på mig. Simpelthen. Ja. Men det var bare det, jeg ville sige, og tusind millioner gange tak for de 20 subscribers. Det betyder meget for mig. Hej. Hvordan slutter den her video, mand? Ej, hold kæft, jeg